Skridt et øje væk. Så du ser, om du kan trykke lidt mere med skænkelen næste gang. Okay? Men ikke override den. Kender ikke hesten, at den vurderer tingene. Synk lidt ned i hælen. Bare hold fast skænkel. Hold fast skænkel. Hold fast skænkel. Ja, modig. Lidt tilbage i overkroppen. Synk ned og lige tilbage i overkroppen. Alrighty. Op i let sæde. Lige klem med skænklen en gang, så du mærker trykket. Ja. Ja, det er okay. Den der galop. Impulsen fra skænklen, ja. Vise den vejen. Sidde stille, sidde stille, sidde stille. Skænkel op til hånd, så ikke den dykker lidt her og bliver lidt tung, så videre på jobbet. Og sidde der, og sidde der. Hold skænkelen. Godt, Tobias. Flot.